Nej, jeg vil gerne sige mange tak. Jeg synes, det er et stort skulderklap at få den her pris, som jeg sætter stor pris på. Også især fordi, at jeg, som du selv har været inde på, har en mistanke om, at ikke alle i dette lokale støtter fuldstændig 100% op bag CEPOS. Og de meldinger, vi kommer ud med. Men netop på det her område, synes jeg, det er vigtigt, at der er nogle grundlæggende principper, som i virkeligheden ikke bør være del af en værdikamp, men som burde virkeligheden burde være fælles for den politiske kultur i Danmark, men som desværre ser både på venstre og til højre i det politiske landskab, vi har gjort del af en værdikamp, sådan at man for eksempel støtter ytringsfriheden, når det gælder ens egen politiske sag, men når det gælder ens politiske modstandere, så støtter man den ikke. Og det synes jeg er en farlig udvikling, og det, hvis jeg kan gøre mit til, at man kan sætte fokus på det, så er jeg glad. Og jeg har da også hørt nogle meldinger om, at de radikale, de har lidt bondeanker om, at I har lagt stemmer for eksempel til terrorpakke. Og jeg har snakket med gode kræfter i jeres parti, som sætter fokus på det her, blandt andet med visitationszoner, reduktion af terrorpakker osv. Så jeg håber da, at det er noget, som vil manifestere sig igennem et radikalt tiltag. Om det så vil gøre, at I kan komme lidt højere op, end I ligger i øjeblikket, det kan man da kun håbe. Men jeg, som sagt, er meget glad for den her pris, og jeg håber, at det retspolitiske vil få stor fokus hos det radikale venstre, og så vil jeg se frem til i så tilfælde at arbejde sammen der, hvor der er fælles fodslag, ligesom jeg har stor fornøjelse af at arbejde sammen med mange andre, helt ud til SF, når det kommer til retspolitik, netop for at få den her fælles politiske kultur, hvor retssikkerhed og retsstatsprincipper er centrale for Danmark. Mange tak.